Hvis jeg ikke har haft min safe-forsikring, så er det faktisk faldet skidt, fordi jeg var ansat i et firma, der har været i 10,5 år. Og så kom min mester en dag, og sagde, han havde solgt firmaet, så jeg blev så afskediget. Da jeg kontakter Santander og fortæller, at jeg blev ledig, sender de nogle papirer til mig, og jeg synes, at det virker helt perfekt. Det betyder så, at min afdrag på motorcyklen bliver betalt via safe-forsikringen. Min motorcykel betyder alt. Det er det, jeg lever under for. Den konsekvens, hvis jeg ikke har forsikring, det har været, at jeg har været nødt til selv harlingen. Min motorcykel betyder, at jeg kan køre ud i naturen. Jeg kan gå ud og besøge mine venner. Vi kan køre ture sammen. Vi tager på store træf sammen. Altså den oplevelse og den frihed, der er ved at køre på motorcykel, den er jeg rigtig glad for at have. Så safe det her. Det har været min redning. Jeg har faktisk nogle af mine kammerater, der har været ude at køre motorcyklen, og har set, at jeg har været i den situation, som jeg har havnet i. Vi har helt klart anbefalet, at de skulle tegne en safe, fordi den har hjulpet mig rigtig godt på vej.